fiskefar. Jeg synes, det er sjovt at fange noget. Ja, det heroppe, der skal man have tålmodighed en gang imellem. Men vi har ikke været heroppe endnu uden at få noget. Nej. Very dangerous animal, Rasmus. Er den der? Var der god hug? Nej, den kom bare nappet. Den har nappet rigtig meget på den. Der stod sådan her, og så tog jeg den op. Stille og roligt klokken af, holdt den stille og roligt. Og så kunne jeg mærke det der, og så var det, de kaldte, gjorde sådan her, så kunne jeg mærke et par gange til. Og så lige så kom det, så gav jeg et lille modslag. Så. Det er Cindy Erik. Nå. Med hemmelig nemlig krone. Må du godt se. Ja. Der er ikke meget rej tilbage, det var en helt ny, jeg lige har sat på. Ja. Vi prøver igen. Var det langt ude? Nej, på midten cirka. Ja. Ja, fisk kan forhåbentlig fange på et senere tidspunkt. Eller er det bare noget nøk? Det er lidt noget svært nu. Jeg tror ikke, det er ret stort. Men altså, den her reje, den var fuldstændig spist. Og så er kun lige en lille smule kød tilbage. Okay. Så Ærgerligt. ja, men jeg kunne mærke den, at jeg havde den op. For jeg så den store vibrerede, ikke? Så fik jeg klokken af, men lige pludselig. Bum, så var der kontakt, og så hævde jeg til den, og så var der havde det sgu smidt den. Ja. Men den har kun lige været over at smage. Det er tydeligt, at den ikke har været helt interesseret, men kun lige Nappet lidt. nappet til den. Ærgerligt. Rasmus' fantasifisk. Der var en stor en op. Det var det. Den har taget regn, du. The face of defeat. I'm defeated. Du sætter mig ikke godt nok på, Rasmus. Jo. Altså, Bjarne, når folk kommer op og spørger sådan, hvad er du heroppe for fisk? Hvad svarer du så? Skaller. hvad fangede du den med, Bjarne? Nej. Du bedst en dum kop. Kan du se, pludselig på den sidder? Det er den store krog. Altså, det er nok, den kunne gå i munden på den. Den kan jo ikke være i munden på den. Det var da utroligt, de æder rejer over den måde. Ja. Og det skyder flot skal. Ja. Ja, den er meget pæn. Det er sådan en lige til en god... Jamen, er det ikke bare bunsen for arven, og så til en gede? Ja, så mange geder tror jeg ikke, det går. For helvede, det fik en skalle. På en skala fra 1 til 10, hvor dum føler du dig så nu? Hvor mange timer har du brugt på den? Kun en enkelt. Nå, det var så ikke der laksen stod. Nej. Bare du ikke kæmper den for hårdt ind i åkæren. Det kommer nu. Og en lille sød en. Gå ned på det rapport derovre, hvor Tis står, Bjarne, måske. Ja, ja. De kæmper godt. Det er ikke fordi, den er træt nu. Løft stangen en lille smule højere op. Bare en lille bitte smule.
Den er der. Den er viklet sig rundt om. Du skal tage den nu, Bjarne, hvis du kan. Halløjsa, mand! Så er der fisk! Sådan! Olé, mand! Det er en fin lille en. Tillykke, dreng. Godt, Rasmus. Det er ikke. Hvor er den henne af? Lige den kant derovre. Ja, du kan måske fylde linen. Er vi klar? Så husk at holde ordentligt fast rundt om. Det er jo bare ud. Op med den!